Hej, jeg hedder Lisa Marie. Jeg er specialpædagog, familieterapeut, parterapeut, og jeg har også individuelle samtaler. Først og fremmest så vil jeg lige byde dig velkommen til hjemmesiden her, så du lige kan få et billede af giraffen her på siden. Og så vil jeg fortælle dig, at jeg selv i mange år har gået i terapi, fordi jeg havde brug for at få styr på alle de tanker, jeg havde i mit hoved. Jeg havde det rigtig svært som ung, så jeg havde brug for at få styr på alle mine tanker, og jeg havde brug for at lære at kontrollere de følelser, alle de her tanker, de gav. Så jeg havde brug for at få nogle handlemuligheder. Og de her handlemuligheder, dem fik jeg hjælp til, da jeg mødte en fuldstændig fantastisk terapeut, der på en måde blev min livsnerve. Og det gav mig simpelthen sådan en ro og tryghed. Og jeg har lært så utrolig meget, og den her læring, den vil jeg så gerne give videre. Jeg vil så gerne være nogens livsnerve, og jeg vil så gerne være der for dig, når du har det rigtig svært, og har brug for, at der lige er en, der tænder den der lommelygt, der lige pludselig er blevet slukket i mørket. Så jeg er her. Jeg har tid til dig, og jeg vil bare rigtig gerne møde dig og være der for dig.